Hej med dig. Jeg vil lige fortælle lidt om vores Matrix-produkter. Især to af dem. Vi har en, der hedder Matrix ZDB, og så har vi Matrix ZRB. Og vores Matrix-produkter, det er intelligente Z-Wave-afbrydere. Det vil sige, at den protokol, der ligger i dem, det er Z-Wave. Det, der er super smart ved dem, det er, som du kan se, den er lavet i Fuga-formatet. Det vil sige, at den passer hjemme i de danske installationer. Da den kører Z-Wave, så kan den meldes ind i forskellige controllere. Er det en Homey Pro, er det en Fibaro Home Center, er det Home Assistant. Det vil sige, at du kan bruge den til din installation derhjemme. ZDB'eren, det er vores lysdæmperudgave. Det vil sige, at den har én lysdæmperudgang. Det vil sige, at den kan lysdæmpe en lysgruppe, lystænding. Det kunne være dine spots, det kunne være dine lamper for eksempel. Så har både ZRB og ZDB 4 programmerbare knapper. Og det, der er super fedt ved vores, det er, at der er fuld fleksibilitet med de knapper. Det vil sige, at du bestemmer fuldstændig selv, hvordan de skal virke. De 4 knapper, der har du mulighed for et enkelt klik, 2 klik, 3 klik, en hold og en slippefunktion. En anden ting, som er unikt ved vores produkter, det er, at de har LED RGB baggrundsbelysning. Prøv at se her. Sætter vi lige den her i vores testfikstur her. Sådan der. Nu lyser den lige grøn, fordi vi er ved at starte den op. Som du kan se her, hvis jeg trykker på den, så lyser knapperne blåt. De her RGB LED-dioder, dem kan man selv kontrollere og styre. Det vil sige, at du kan bruge det som et rutelys, et natlys, en visning af elpriser. Du kan bruge den til at indikere, at lyset er tændt eller lyset er slukket. Eller lad os sige, at din garageport derude, den også er åben, jamen så kan du få trykket til at stå lysrødt. De her kan du allerede købe i dag. Du kan købe dem, hvis du er elektriker hos Solar og Lemvig Møller. Er du privatperson, jamen så kan du købe dem ude på de forskellige webshops derude. Der er blandt andet Vatu, du kan købe dem hos, eller hos ProShop. De her to her, ZDB og ZRB, de passer i det danske Fuga-format. Har du en installation, der er lavet med Europa-materiel, så har vi den præcis den samme, men til Europa-formatet. Den har fuldstændig som de andre LED RGB-dioder inde bagved. Den har Z-Wave-funktionen. Den repeater Z-Wave-netværket, som præcis de andre også gør. Og den kan du også købe derude allerede. Tak fordi du så med. Vi tales ved.